Hej, simpelthen sådan en video. I dag har jeg Trine med. Den bedste. I dag handler det om slim. Ja, Trine har også nogle, de er sådan lige her. Ja. Forresten, kan I se noget nyt? Mit hus, ikke hendes. Ja, ikke. Det er Trines slim. Så. Ja. Har mere end hende. Ja. Nå, hvem starter? Vil du starte? Ja, okay, du har allerede været ude, så du starter. Det, Hvad er det for en slags? Det er brusens hoppeslim. Brudeslim. Jeg har ikke været at sige. Den koster 20 kroner, og den er made in China. Er det ikke det, der står? Jo. Made in China. Det er sådan en brudeslim, men den er faktisk... Hvis for eksempel den her, den var virkelig, virkelig ringe, dengang jeg fik den. Den er blevet meget bedre. Den lugter helt vildt. Lugt til den. Lugt til den. Det kan I forresten ikke. Der er en kamera i vejen. Og en hel verden. Der er det. Du burde også lave nogle engelske videoer. Nå, er det mig? Nå, nej. Trine har sådan en grøn. By the way, det er ikke alle af mine, der er de bedste grønne. Ja. By the way, den er for fan. Tænker at den her. Den er lige lag. Den er ikke slim. Den er sådan... Forresten, hvis I har en virkelig hård... Den her var virkelig hård. Jeg kunne knap nok stretch den. Eller den var ikke sticky eller noget, du kan høre. Så ja. Det er på grund af, at jeg har puttet modellervoks eller Play-Doh i den orange, by the way. Så ja. Der er ikke noget lys, jeg går lige under. Den er lys. By the way, love me. Er det min tur, så? Subscribe til Trine Herring. Link down below. Eller ikke, jeg ved ikke. Ja. Altså. Subscribe, der kommer aldrig videoer. By the way, mit værelse er lige noget lort, så. Ja. Hej, I kan se mit ansigt. Flot er jeg. Er det mig? Vi har en meget tyk. Ikke stretchy. Hvorfor er den sådan? Den er helt gummi. Jeg tror, det er tør. Her, prøv lige at have den her. Den er god. Ej, ja, den er helt klister. Kan du sammenligne den? Ja. Den åbner vi aldrig igen. Så kommer vi til den anden dårlige. Ej, okay. Hashtag dårlig. Hashtag 2 sekunder. Subscribe til Trine Herring. Og det er ikke, hvordan man staver det, så shame on you, bitch. Faktisk ikke. Ja, jeg prøver den her. Ja, hun er min bedste ven, så. Ja. Så har vi sådan en. Anden slags lilla slime. Den er meget. Lilla? Ja. En lilla? Ja, en Jeg lilla. kan ikke. Nej. Oh shit. Oh my god. The beautiful color. Like, look at this. By the way. Hej, fun fact. Hun er min bedste ven, sammen med en anden. Hendes mobil er fuldkommen smadret. Like. Jeg har den. The fuck. Nå, ja, det er den, jeg filmer med. Ja. Nej. Jeg kan lige tage et billede af det. Jeg har en bedre mobil. Ikke smadret eller noget. Except for my cover. Cause like, den er smadret. Hvis jeg synes, jeg er Ej, det er hvis
like this video. Video. Og næsten alle dem her fra Spanien. Ja, jeg har lige været i Spanien. Yeah. Best country in the world. Bedre end Danmark. Meget bedre. Jo. Det er vores Ja, ja. drømmeland, så det er fint nok. Mit drømme. Nå, ja, det er ham der Christian. Jeg filmer mig. Ikke literally. Ja, det ser sådan der ud. Fuldstændig smadret. Ja, siger og så jeg. er der sådan lidt en anden. Så, ja, nu sletter jeg det. Ikke virkelig en smagergrim. Der var Carla. Forresten, vi har en challenge til jer, guys. Senere, eller når vi lige har lagt den her op, så lægger vi så filmer vi en anden video, som er Try Not to Scream or Get Scared video with Creepypasta. Og hvis I gerne vil trække et navn, så skriv jeres navn nede i, Hvis I vil have, at vi nævner jer så i den næste video, jeg er med i, som er den næste om nogle få minutter. By the way, jeg ved, og hvis I hater under, så ved du hvad? Godt for jer. Det er vi ligeglade. Der er mange, der hater på grund af, at de er jaloux. Og bare lige så jeg ved det, we grunden til give a fuck. folk at gøre det her mod dem selv, eller er på grund af det er noget, de vil vise sig selv. Det er ikke fordi, de vil have opmærksomhed, det er ikke fordi, de vil noget. Og forresten, jeg der hader James Charles, vi kommer efter jer. Han er bedre end jer, uanset hvem I er. Bortset fra BTS. Jeg tror, hvis BTS ser den her video her. Så dør jeg. Det gør jeg også. Nå. BTS er mit eneste håb. Så det var på den her video, så ses. Husk at subscribe og like. Så. Leave a like down below, subscribe to this channel, and don't forget to subscribe to my channel. Ja. Love you.